Den her indbygningsovn for Bosch er lavet et flot og stilrent design, som vil gøre sig utrolig godt i moderne hjem. Den har 4D varmeluft, som sikrer en jævn temperatur i hele ovnen, hvilket giver det bedste resultat. Med Autopilot 10 har du 10 forudindstillede programmer, og programmerne er en nem genvej til at indstille ovnen til den ideelle temperatur og tilberedningstid. Det kan også være en stor hjælp, hvis du er lidt i tvivl om, hvad der er den mest ideelle tilberedning. Den har faktisk også automatisk lynopvarmning, så opvarmer ovnen hurtigere end normalt, og du sparer tid under madlavningen. Displayet kan betjenes ved hjælp af en kontrolring, og ved at køre fingeren rundt på metalringen, så kan du styre displayet. Displayet viser tydeligt de forskellige funktioner og programmer med både tekst, symboler, og så kan du altså også nemt finde ud af, hvad de dækker over. På den her måde så er ovnen rigtig let at betjene. Rengøringen kan også være et besværligt projekt, og derfor bliver du helt sikkert glad for, at den her ovn er selvrensende. Med pyrolysefunktionen så varmes ovnen op til en meget høj temperatur, så alle madrester brænder væk. Når programmet det er slut, så skal ovnen bare tørres af med en klud for at fjerne de afbrændte rester. Derefter vil ovnen fremstå helt ren, og rengøringen bliver ikke lettere. Den har et ovnrum på 71 liter, så du har god plads til at kunne tilberede meget mad i ovnen her. Lågen har soft close, så hvis du har hænderne fulde, så kan du bare skubbe til lågen, og så lukker den roligt selv, uden at smække i. I et hjem med børn, så bliver man også glad for det høje sikkerhedsniveau, og den her er både udstyret med børnelås, så børnene ikke kan åbne lågen, og børnesikring, så det er, at børnene heller ikke kan komme til at ændre i indstillingerne på ovnen. Har du nogle spørgsmål, så sidder vi naturligvis klar til at hjælpe dig ved telefonen.